En potensfunktion, den har regneforskriften f af x lige med b gange x i a. Og x er større end eller lige med 0. Den har nogle specielle vækstegenskaber. Det er sådan, at når man ganger x-værdien med en fremskrivningsfaktor, det vil sige, at man lægger en bestemt procentdel til, så ganger man også funktionsværdien med en fremskrivningsfaktor. Det vil sige, at man lægger også en bestemt procentdel til den. Og der gælder en helt speciel sammenhæng imellem fremskrivningsfaktoren på x, den kan vi kalde fx, og fremskrivningsfaktoren på y-værdien, den kan vi kalde fy. Og den relation er, at fy, fremskrivningsfaktoren på y-værdien, den er simpelthen lige med fremskrivningsfaktoren på x-værdien, opløftet i a det skal vi have et bevis for her. I beviset starter vi med at opskrive regneforskriften. f af x er lige med b gange x i a. Og hvis vi nu har et punkt, som ligger på grafen for f, og punktet har koordinaterne x1, y1. En lille skitse. Her har vi x1, og her har vi f af 1 eller Y1. Så var det jo sådan, at hvis jeg nu ganger min x-værdi med denne her fremskrivningsfaktor på x, fx. Det punkt her, det er altså x2. Det får jeg jo lidt svært ved at skrive. Nu skriver jeg det lige her. Sådan der. Og x2 er altså x1 gange fremskrivningsfaktoren på x. Y-værdien. Den kan vi kalde en y2. Y2. Begge punkter ligger på grafen. x1, y1, som vi har her, og så punktet her, x2, y2. Sådan der. Det, at de ligger på den her graf, det er nøglen til beviser. Vi skriver lige sammenhængende op herover. y1 er lige med b gange x1 i a. Det ved vi, fordi at det her punkt med de koordinater lå på grafen. Så skal de opfylde regneforskriften. Og det ved vi også gælder for y2. y2 er altså lige med b gange x2 i a. Men vi ved jo også noget andet. Vi ved jo, at x2 er lige med x1 gange fremskrivningsfaktoren på x. Og det, at jeg kan skrive x2 som x1 gange fx, det sætter jeg ind her op på x2's plads. Så får jeg, at y2 er lige med b gange, nu må jeg heller lige sætte en parentes, x1 gange fx, fremskrivningsfaktoren på x, opløftet i a'et. Nu blev det i første omgang lidt kompliceret at se på. Men her har vi bare en potens, og den kan man splitte op ifølge den gode gamle potensregneregel. A gange B, det hele i ente, det er lige med A i ente, gange B i ente. Det gør jeg her, så får jeg i 2 er lige med B gange x1 i 8 gange fx i 8 ifølge min potensregnering. Men hvis vi lige kigger på det, der står her, de to første faktorer, b gange x1 i 8, så er det jo rent faktisk også det, der står heroppe, b gange x1 i 8. Og det er jo bare lige med y1. Så det kan jeg jo skrive i stedet for hernede også. Det kan jeg lige gøre herovre. Så har jeg, at y 2 er lige med b gange x1 i a. Det skal være bare som y1. y1. Og så gange fx opløftet i a. Nu dividerer jeg med y1 på begge sider af lighedstegnet. y2 divideret med y1 får vi så over på venstre side. Og det er lige med fx opløftet i 8. Det der står herover på venstre side, det er en slutværdi divideret med en startværdi. Og måske kan vi huske fra procentregningen, at det er i virkeligheden det der giver min fremskrivningsfaktor. Hvis jeg for eksempel sluttede i 60 og jeg startede i 40, jeg er 60 divideret med 40. Det er 6 divideret med 4. Det er 3 divideret med 2. Det er halvanden. Det er 1,5. Jamen så er 1,50 jo min fremskrivningsfaktor. Jeg har altså lagt 50% til 40 for at få 60. Det her er altså en fremskrivningsfaktor på y. Jamen okay. Fremskrivningsfaktoren på y er lige med fremskrivningsfaktoren på x opløftet i A'te. Og så er jeg kommet frem til det jeg gerne ville vise. Beviset er slut.